Nej, der sødt, sker der er der fart sker. på. Hold op, det rammer livet her, mor. Nu er også pædagogen, jeg bliver ramt. Så en cirkel. Nu er det på hånden. Vi skal ud og se. Lækker, jeg skal efter Jeg skal også hende. med. Efter gennem et ilde. Ej, hvor ser Du gennem et ilde. Ej, for det er varmt for delen. Hvor er det varmt. De flammer der, de danser med mig. Det kan jeg sgu ikke lide. Nej, jeg vil gerne forbi, men jeg kan simpelthen ikke. Så er det slut med at fjolle rundt. Nu kommer det med mig. Nu kommer jeg. Kom hen til øen. Fanden gør det? Det ser fandme sort ud, det her. Det bliver mørkt. Det bliver mørkt. Hænderne væk fra min nums. Men hvad så lækker?